faktisk var meget godt. Ja. Sådan i forhold til, det var klassisk, det var meget underholdende. Og flere skærme, man også kunne se og høre. Fordi så det hang sammen og sådan noget. Han forklarede, hvordan det hang sammen. Det var også flot, man kun hører musik. Hvad sker der med tonen, når man putter længde på? Jo længere et rør er, og man puster ind i det, jo dybere kan det blive. I kan høre her. Tone dybere. Og inde i det orkester, jeg spiller i, der har vi en ekstra fagot, som hedder en kontrafagot. Jeg hedder Jakob Bøgeskov.